Hej alle sammen og velkommen til dagens julekalender. I dag der skal vi kigge tilbage på forleden dag, hvor at jeg stillede en julegåde. Og det var altså, hvem der var det tredje barn, eller den tredje søn, kan man sige, i den her julegåde. Og det var altså Søren, og jeg har altså valgt en tilfældig person, som svarede rigtigt. Og den her gang, der blev det altså Sofie. Så tillykke til Sofie. Yes, jeg har noget hernede, som vi lige skal have kigget på. Julesokken. Nej. Der ligger noget hernede i. Ja, ja. Den er god nok. Bummelum. Så skal vi se, hvad det er. Altså indtil videre, ja, der er noget papir. Nej. Aldrig i mit liv har jeg set så flot en indpakning til en dumle slikkepind. Det var fornemt. Er der ikke mere? Nej. Det var da lækkert. Det var da dejligt. Nu skal vi altså have åbnet min julekalender og chokoladekalender her. Og hvad er det, vi har her? En chokolade. Oh, den gider altså ikke med. Nå, den gider ikke ud. Oh. Nej. Ja. Vi skal i hvert fald videre, og det vi skal til nu, det er endnu en billedgættekonkurrence. Og det som vi skal gætte, det er det her billede. Hvis I allerede sidder derude nu og tror, I kan gætte det her billede, så skal I gå ind og skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tror det er. Og så finder jeg en tilfældig person, som kommer med i min næste video. Så tusind tak, fordi I så med i dagens julekalender. Jeg håber, I alle sammen har en rigtig, rigtig skøn jul. Og nu er der jo 10 dage til juleaften, så det er jo rigtig, rigtig fedt. Så vi ses allerede igen i morgen.